Jamen, det er så det her, der er blevet til min majsmark. Og det er egentlig gået ret godt. Nu skal I prøve at se en her. Jeg kan lige tage. Se her en majs. De er blevet ret flotte. Og også indeni. De er overraskende pæne. Jeg har aldrig nogensinde dyrket majs før. Og så har vi sådan nogle flotte nogle her. Der er nogle små huller i. Men ved du hvad, alt i alt så er det en rigtig flot majs. Og de smager ret godt. Så det er gået ret godt. Og nede i her, der har vi jo sat bønner, som ikke helt er kommet endnu, men de er på vej. Og nogle tallerkensmækker. De er i gang med her at kravle op af planten. Så det er sådan nogle stangbønner. Og det skal nok blive rigtig fint. Så er vi så rykket ind i drivhuset. Og lige nu er det jo herligt dejligt varmt. Og nogle flotte planter med en masse tomater på. Og jeg har også nogle agurker herover og nogle peberfrugter derovre. Og her har jeg så de her loofah, som er naturens skuresvamp, som jeg har prøvet på at dyrke. Og til at starte med, der virkede det ikke rigtigt, men så fik jeg nogle nye frø, og så kom de så. Men de er rigtig lang tid om at etablere sig. Men nu har de fået godt fat, og de skulle efter sigende kunne blive meget store. Det er den her, der er her, og den har nogle blomster her. Så, men på den her plante her vil jeg ikke have mere end 3, så jeg går og tager dem af. Alle de her små. Den piller vi af. Så den kan bruge kræfterne, fordi vi skal nå det inden vinter. Så har jeg en enkelt lille vindrue herinde også, som jeg fik af min store søster. Så den skal egentlig den har vi bare lige sat herinde i år, og så må jeg lige finde ud af, hvad det er, jeg skal gøre med den til næste år. Nede i spanden her, der har jeg købt nogle sukkerrør, som jeg har plantet. Bare gravet ned, og jeg var så utålmodig, så jeg gravede en op og så, at de var begyndt at slå rødder. Så måske kan vi dyrke sukkerrør. Jeg kan lige prøve at tage en agurk herover. Og jeg har lige taget en agurk her, og den er da ret flot. Helt sprød. Og hvis man ser her, så er de her også begyndt at blive røde. Kan du se? De er begyndt at blive røde, så småt. Vi har allerede fået en enkelt en, der var helt rød. Så her har jeg lige sat lidt flere tomatplanter. Og en enkelt agurk. Men altså, de er blevet meget overtaget af alle de her flotte tegediser. Men der er en masse tomater på her. Så det skal nok, hvis vi bare får noget varme. Lige nu har vi ikke fået så meget varme. Vi havde jo ellers en måned eller halvanden med ingen regn. Og jeg blev nødt til at kalke mit drivhus. Men nu har det ikke rigtig været varmt siden, så jeg har prøvet på at tage det meste af kalken væk igen. Det her det er så alle vores jordbærplanter, som er begyndt at lave stiklinger. Og så derfor så har jeg sat dem op i de her potter her, så vi kan plante dem ud på deres rigtige sted. Og det tror jeg bliver rigtig godt. Dem vi har fået er enormt søde, så det skal nok blive rigtig godt, og vi har nogle flere herover. Indtil videre har jeg talt, at vi har pottet 39 jordbærplanter. Så det er rigtig flot. Og der er mange flere på vej. Der er en masse af de her løbere her, som når de bliver lidt større, så skal de lige op i en potte, og så kører det. Og her er jeg i gang med at lave det fundament, som det drivhus, vi er ude at hente. Det skal stå her, og jeg er i gang med at sætte en kant, og den skal jo sættes i vatter hele vejen rundt, og det er sådan, det er ikke bare lige, så jeg skal lige have sat nogle flere snore, og man skal huske at trække sit elektricitet ind, inden man får lavet for meget, og jeg har også en enkelt
et rør her, så der kan komme et dræn i. Og så kan vi sidde her og hygge os til foråret, hvis vi er færdige. Så hernede har vi køkkenhaven, hvor i det her stykke her, der havde jeg ærter. Og så da ærterne var overstået, så har jeg så sat løg. Sat løg, så man kunne... fordi man kan lige så godt have en efterafgrøde, efter man har plantet. Her var så nogle af de løg, som vi har, som vi er begyndt at spise af. Og de er jo også okay, altså. De er da flotte nok. Flotte løg. Det er det. Så dem spiser vi af nu. Og så er der så gulerødderne her, ikke? Nu tager vi lige en af de rigtig flotte. Det er en flot gulerod her. Og de andre her, de er lidt mindre, fordi jeg måtte så efter. Fordi de kom ikke rigtigt de første. Der kom meget få. Så herover, der har vi sat forårsløg. Og det er gået rigtig godt. De er smukke. Og de er jo klar til at blive brugt nu her i forskellige retter. Så har vi en masse rødbeder her. Masse rødbeder. Jeg vil lige prøve at tage en op her. Og de er også ved at være klar til, at man kan bruge dem. Flot, altså en flot top, som man jo også lige kan bruge i salaten. Og ellers en dejlig rod. Så har vi sat nogle solsikker her. Og så her har vi almindelig salat, som er, det er gået i stok. Man kan stadigvæk godt nippe nogle blade, ikke? Men det er ved at være færdigt. Og persille her, vi har allerede høstet, jeg tror 1,5 kilo. Så persille er der nok af. Og det kan man jo bare fryse. Og så har man det til hele vinteren. Så herover der har vi jo så squash. Der er nogle, de er ikke så store lige for tiden. Men der er de her små her, og det er jo, man skal næsten tage dem, når de er den her størrelse her, så er det jo lækrest. Men nogle gange så når de også at blive meget, meget, meget store. Så det er rigtig fint. Og så i det her bed her er der jo også græskar. Der ligger et hernede. Et stort græskar, som er sådan et spisegræskar, som vi skal lave lidt forskelligt med. Og dem er der nogle stykker af. Der er blandt andet hernede for enden. Hernede for enden, der har vi et rigtig stort et. Jeg har lagt det op på en spand, fordi at det hang sådan et stykke over jorden. Og man kan også se, at det er begyndt at blive lidt gult. Så har jeg prøvet på at føre en af græskarplanterne op af her, sammen med stangbønner. I kan se her. Gule stangbønner. Og de er på begge sider, er der stangbønner, som kravler op. Og har de her fine ærteblomster her. Meget fine ærteblomster. I det næste bed her, der har vi jo så prøvet at dyrke broccoli. Og altså, der er der noget hoved. Det er måske ikke de smukkeste hoveder, men de er der. Og så her, der havde vi noget andet salat stående. Noget andet salat. Og det her, det er så har vi så sat hvidløg her. Så om en måned eller to, så kan vi høste nogle små hvidløg. Så de skal lige have lidt længere tid, og så har vi lidt hvidløg hen over vinteren. Så her i det her bed her, der har vi en brasiliansk kål, som hedder couve. Og der spiser man bladene her. Der tager man dem, og man kan enten spise dem rå, eller man kan stege dem.
Der har været gået en del lus i, så vi har prøvet på at sprøjte med sæbevand og sprit i, for at tage nogle af lusene. Det er gået sådan. Og så har vi jo haft net over, for at der ikke skulle kunne gå at kålsommerfuglen ikke skulle kunne gå i og lægge larver. Det er også gået sådan. Det er gået okay. Det er det faktisk. Og så her i det sidste bed, det smalle bed her, det er jo vores asparsbed, som vi er ved at etablere. Og der er der nogle asparsplanter, men de skal jo have en del år, før de er klar. Så om et par år, så har vi friske asparges. Og asparges, dem må man jo høste hele vejen til Sankt Hans, og så skal man stoppe, for så skal planten have fred og ro. Og der er også lige et par enkelte valmuer her, som er afblomstrede. Der er en enkelt en heroppe, så I lige kan se, hvor smukke de er, de der opiumsvalmuer. De er utrolig smukke i forskellige farver. Så dem har vi ladt stå, når de kommer op. Og det var bare det, jeg vil vise jer for denne gang. Det er dejligt, at I ser med. Vi ses.